Hallad, folkens. Vi er altså i gang, Christian. Åh, ja, okay. Der er kister her. Ja. Jeg har fandt en kiste med en sadel. Ja, og den... Nice. Jeg forstår ikke lige helt, hvorfor man får den. Dårlig, døren er gået i stykker derovre. Nå ja, monsteren. Skal vi ikke sætte dem på nu? Jo. Jo, der er stadig leve. Ja. Så, nu kan der spawne monster. Nu kommer der nok et par monster over ved dig. Gør det nok også over ved mig. Du har sat til et godt tidspunkt nu, fordi det begynder at blive dag nu. Hvor ved du det fra? Lol, de er der stadigvæk. Nej! Nej, nu mistede jeg alle de der ting der. Må jeg ikke lige få gamer til at tage den frem igen? Jo. Du kan selv gøre det. Ja. Du ved godt, hvad du havde, ikke? Ja. Så nu er de væk. Undskyld, folkens, vi lige gør det her, og det er fordi... Ja. De der vil vi ikke have. Og Christian var der over før og tage dem væk, men han havde ikke taget dem alle sammen væk. Puha, og du var ikke engang på game mode. Du var ikke på game mode, han gjorde det. Jeg mister nogle ting. Jamen Christian, du skulle bare hakke dem i stykker, det må du også gerne. Nå okay, fjern nu. Bastard. Ej, jeg skulle lige tage... Jeg havde sådan en sadel. Pøs vi den her sadel til noget, Jonas? Hva? Pøs vi den her sadel. Nå ja, den skal jeg bruge til noget, Ivel. Ja, okay. Og jeg har... Og så havde jeg også... Hey, Christian. Du tager bare lige de ting der, og så... Så jeg begynder bare at lave de der hus og det der. Er det ikke, Jon? Jo. Så skal vi lige have det der. Og så havde jeg også 42 pirketræ. 42? Ja. Yeah, man. Nå. Men hvad skal vi lave i dag, Christian? Nå, den højdepunktet på. Vi skal få fat i nogle flere øer, ser du så? Skal vi ikke bare sådan starte lidt forsigtigt sådan med noget huset og det der? Er det ikke lige højdepunktet i det her episode? Ej, den er snart. Den er ikke engang snart færdig. Jeg vil hen til den her træø. Hva? Jeg vil hen til den her flyvende træhus. Er der et flyvende træhus? Ja. Hvor er der et flyvende træhus? Det der ligner et... Herovre, Jonas. Det der ligner et H. Hvor er det? Nå, det der? Svend. Ja. Ja. Prøv lige med ting herinde. Der er mega mange edderkoppespawner derinde. Hvordan ved du det? Jeg har været derinde. I min lille single player. La single player. Og vi har snart i morgen juleferie.
Og det er min fødselsdag i dag. Fødselsdag i dag. Hurra, det er min fødselsdag. Det er i dag, den dag, jeg kan få mig sag. Hvis du er en skid, for du har lige løjet. Nej, fordi det er min fødselsdag. Nej, jeg mener... Okay, du har ret. Og det andet... Og det 6 dage til juleaften. 6 dage til juleaften. Det er da bare dagligt. Det er da sindssygt. Sindssygt dagligt, ja. Okay. Jeg tager lige stopper monstersporet midlertidigt. Kista! Hvor har du fået en guldspade, 4 whetstone, vandmelon, musikplade, guldbrystplade. Nå, den er god. Det var en god kist. Den kan jeg godt huske. Og hey, tag lige alle de der togskinner med. Alle. Ja. Der er også en kist med togskinner med de der redstone, de der hurtige nogen. Og en fakkel med sådan noget. Der er ved at komme hjem. Skal lige passe på. Ja. Shit. Hvor var jeg heldig. Jeg må sige, en af kisten er tomme. Nej, lige meget. Okay, der er spor. Men længere frem. Okay, jeg må også spore noget mere, hvad der er i kisten. Diamant, en brynje. Fire whetstone, 5 krudt, musikplade. Yeah, man. Okay, jeg må også have smålen deaktiveret. Har du ødelagt det? Ja. Nej, jeg vil først. Okay, det her er ikke lige helt fattet nu. Hvorfor har jeg ikke fældt det der? Oh my god. Okay, 64 rundt kød. 3 til kys, forstof, nede og krudt. Ja, vi skal altså også slå op til nether. Ja, jeg vil se noget. Jeg er gang med at tage togskallerne. Op til nether, haha. Op til ned. Okay, nether er oppe i den. Lige det er oppe. Op til nether.